Hej Anders, jeg hedder Arthur. Hej Arthur. Hej. Altså Kåre. Hej Kåre. Fedt at få sat ansigt på dig. Ja, det er, i lige måde. Tak. Det er jo rigtig godt, at du har fået sendt os de ting, vi har behov for at lige kunne kigge i din økonomi, Anders. Ja. Og vi har jo så kigget lidt på det. Og du står nu alene med dine udgifter i forbindelse med, at du ikke er sammen med din kæreste mere. Ja. Og vi har regnet lidt på, at du har et underskud på omkring 1.800 kroner om måneden. Nå. Så det vil sige, at jeg bruger flere penge, end jeg har, eller? Sådan kan man også vælge at formulere det, ja. Og det er jo selvfølgelig ikke helt optimalt, hvis man gerne vil låne sin bil. Så det kan du godt se, ikke? Det kan jeg godt se. Jo, det kan jeg godt se. Hvad nu? Ja, okay. Så altså, som det ser ud lige nu, så kan vi ikke låne sin bil. Men vi vil jo gerne hjælpe dig. Hvad med bare en lille bil? Jo, men hvis man ikke har nogen penge at betale en lille bil af med heller, så bliver det stadig svært. Så vi skal jo prøve at kigge på, hvad vi kan finde på, fordi det er jo ikke fordi, vi kan hjælpe dig. Nej. Det er jo også sådan, at du har en kassekredit, som du har overtrukket med ca. 9.800 kroner, ikke? Okay. Hvad fanden betyder det? Jamen, det betyder, at udover at du bruger for mange penge om måneden, så har du, kan man sige, et overtræk af, altså så har du, ja, kan man sige, taget et lån i banken på et lille beløb, som du også skal betale af på et eller andet tidspunkt. Så det vil sige, at jeg skal, ja, okay. Så nu har du både, hvad tænker du om, at du både gerne vil købe en bil, og du har en form for et lille lån, som du også skal betale af på? Jeg tænker, at det er lidt mere presset, end jeg troede, det var. Men jeg tænker måske stadig, at det godt kan lade sig gøre, hvis... Altså, ja, der er nok nogle ting, der vi skal ikke på. Altså, det har jeg i hvert fald set i tv, at det godt kan. Det har du simpelthen set i tv, ja. Det lyder også meget godt. Men hvad tænker du om, at vi måske først lige finder ud af noget med, at vi får den der kassekredit betalt ned, så der ikke er nogen renter på den og sådan noget? Altså, dyre eller hvad? Altså. Ja, men altså, det koster nogle renter i kvartalet at have sådan en kassekredit stående der. Det er jo bare udelige penge at skulle betale. Ja. Og hvis man skal betale 300 kroner i kvartalet for... Og hvor meget var det på selv? 9800. Altså 9.800, som det er det, som den står i sådan generelt til slut på måneden, ikke? Ja, okay. Så det er egentlig det. Synes du selv, du sidder stramt i det sådan i forhold til dine udgifter og så videre? Så jeg bruger bare penge, altså, jeg ved ikke. Det var måske kæresten, der styrede økonomien. Ja, det var det med, jeg køber bare, når de mangler noget, og så, ved jeg ikke, så kommer der nogle penge ind, og så bruger jeg dem bare, altså det tænker jeg ikke så meget over, så jeg synes ikke, det umiddelbart er så stramt, men jeg kan godt se, hvis der er minus på kontoen hver måned, så går det vel ikke super godt. Nej, så er der i hvert fald nogle ting, der lige skal ændres. Ja. Du sendte jo dine omkostninger til os der, og så skriver du, at du har nogle transportudgifter på 900 kroner. Vil du lige forklare, hvad de består af? Er det noget buskort og sådan noget, og hvordan ellers? Jamen, de går til lidt forskellige ting, ikke? Altså, jeg blev kørt rundt til det her stævner, jeg går til. Så det vil sige, at lidt af pengene, de går til nogle, benzinpenge og sådan noget. Okay. Men det går også bare til, jeg kan ikke lige huske det. Ja. Altså lidt til, når jeg skal frem og tilbage til studier og sådan noget der også. Men også nogle gange, hvis vi nu kører sammen med nogle venner ud til de her stævner, så mødes vi tit ved, på Greve Station. Ja. Så det vil sige, at jeg skal lige have en togbillet til Greve Station. Yes. Så det går de her penge også. Så det er cirka de der 900. Okay. Ja. Nu er det jo forår og snart sommer, så var det en mulighed, at man måske ikke cyklede til skole, eller ikke tog bussen til skole, men måske cyklede i stedet for. Har du sådan en fritidscykel, eller har du kun din sådan mountainbike her? Jamen, jeg har jo vel kun, altså, jeg har min mountainbike, men den gider jeg ikke køre. Nej, selvfølgelig ikke. Fordi den er for dyr til, hvis den nu bliver stjålet herindefra. Men jeg har vel også, jeg husker ikke, om jeg har den. Du er lidt syg, om du har cykel. Ja, altså, jeg har sgu nok ikke derhjemme, men jeg ved ikke, hvor god den er. Nej. Den holder ikke til at cykle 20 km hver vej. Nej, det gør den ikke. Nej, det gør den bestemt. Okay. Jamen, det er så i orden. Godt. Vi bliver også lige at høre dig om, altså du arbejder jo, sådan som vi ser på det, ikke særlig meget sådan om måneden ved siden af. Nu tjener du de her 2.000 kroner før skat om måneden, ikke? Altså har du mulighed for at arbejde mere end det? Altså,
Ja, det har jeg nok. Hvis jeg tager mig lidt sammen, så vil jeg nok godt kunne finde nogle... Muligheden er der på det arbejde, du har nu til at tage flere timer? Ja, det er det. Okay. Det kan jeg godt. Det kunne også være, der var et andet fitnesscenter ude omkring, hvor du studerer eller et eller andet. Ja, det kunne faktisk, det kunne godt være, at de skulle undersøge det. Det har jeg ikke lige tænkt over, fordi jeg har bare været her, hvor jeg nu jeg er faktisk fint tilfreds med de timer, jeg har og sådan noget. Ja. Selvfølgelig, du vil også have noget fritid til. Ja, lige præcis. Ja. Men vi har sådan lavet et budget sådan ud fra, hvis du arbejder cirka dobbelt så meget, som du gør nu. Okay, så det vil sige, hvor mange timer er det? Altså? Ja, vi ved jo ikke, hvor mange timer du arbejder nu. Vi har bare fået at vide, at du får cirka 2.000, ja, okay. Ikke? Så den må du lige selv arbejde på, ikke? Ja. Men det kan du godt se, ikke? Men altså, der er så det, at det budget, vi har lavet nu, hvor du arbejder dobbelt så meget, så er du i overskud med lige knap 200 kroner om måneden, hvis du arbejder dobbelt så meget. Og du faktisk også skærer lidt. Så det vil sige, at vil det så sige, at jeg har råd til at købe en bil, eller hvad? Nej. Så vil nej, det vil det ikke. Men altså, det vil betyde, at du vil lige skære 500 kroner i dit madbudget, og så vil du faktisk du vil også skære lidt på din telefonregning. Hvad så med den her kasse? Ja, det er så den, vi har fokus på her, at den vil så blive stille og roligt betalt tilbage på den måde. Eller i hvert fald komme i nul, så du ikke betaler de her renter. Og hvor lang tid vil det gå? Altså, med det overskud lige nu, ikke? Der vil det tage en rumtid. Ja. Altså 5 år eller 15 år eller? Ja, et par år i hvert fald. Ja, okay. Ja. Men så kan jeg ikke bare tage et lån ved siden af, at jeg betaler det her af? Eller? Jo, altså har du overvejet at tage SU-lån? Ved du, hvad det er for noget, og hvordan de hænger sammen? Nej. Godt. Der kan du få lige knap 3.000 kroner om måneden af SU. Ja. Det er jo et lån, kan man sige, ikke? Og det er jo det billigste lån, du nok kommer til at optage resten af dit liv. Men det er jo selvfølgelig ikke bare en gratis penge. De skal også betales tilbage. Ja, det er rigtigt. Men du kunne godt gøre det, at du får et lån derfra og vælger at betale kassekreditten med det lån. Det er alt andet billigere. Så den kommer ned hurtigere, eller hvad? Ja. Det er præcis. Det er faktisk meget hurtigt. Det er jo alt andet lige være billigere for dig, kan man sige. Men der er langt til en bil i hvert fald, som det ser ud lige nu. Og det du sådan skal kigge på, det er, at hvis når du kommer lige og arbejder på nogle ting og finder ud af, at du kan arbejde mere og sådan, hvis så du kan lægge et x beløb til side hver måned, om det er 500 kroner eller hvor meget det nu er, og du viser os det i 3 måneder eller et eller andet, med den stil, så kan vi så vurdere, om det så kan lade sig gøre efterfølgende. Og få at låne sin bil, ikke? Okay, men det er så først igen blive, når det her kassekredit betalt af, eller hvad? Ja, det vil i hvert fald foreslå. Det vil være uansvarligt at sætte dig i gang med at have en bil, der skulle betale af for det også, når dit budget er i minus, altså lige knap 20.000 om året, eller lige omkring 20.000 om året nu, ikke? Ja, okay. Det er jo også en. Det kan jeg godt se. Tænker det sammen. Og en bil er jo ikke bare et lån, du skal betale af på, der er jo også forbrug til bilen. Ja, der er også nogle forsikringer og sådan noget der. Det er du selvfølgelig ret i. Det er dyrt, ikke? Ja, det løber lidt op. Det gør det. Men ellers så er der jo nogle forældre, ikke? De har jo sponsoreret lejligheden. Har de også mulighed for at spæde til til en udbetaling på en bil, for eksempel? Nej, det tror jeg sgu ikke. Min far, kassen er lukket nu, eller hvad? Han har givet sit bidrag, vil jeg sige. Men det er jo en fin lejlighed til at købe. Kunne det være en mulighed, at du kan få en sambo? Nej, det tror jeg sgu ikke. Det tror jeg ikke. Det skulle være en ny kæreste, eller hvis det skulle være noget. Nej, men altså, det er jo toværelse, så jeg vil gerne indrette det ene værelse som et slags træningsrum, ikke? Okay. Ja. Stærkt. Okay. Så, det kan man selvfølgelig også, så det er ikke lige planen, men altså, det kunne, altså, hvis jeg er meget presset, så kunne det vel godt et eller andet sted. Ja, det er altså, som det er lige nu, så er du lidt presset sådan rent økonomisk, fordi kan man sige, at du har det her underskud, ikke? Ja. Men hvad hedder det? Søger du det her, der hedder boligstøtte egentlig? Det siger, ja, men det er noget, du kan søge også sådan ved siden af din SU, og det er sådan, jeg tror, det er noget omkring 400 kroner om måneden. Det svinger meget alt efter, hvordan ens indtægter er, hvor styrer ens husleje og så videre, ikke? Men, så det vil sige, det er noget af det beløb, jeg kan få ekstra om måneden? Ja. Altså, nu siger jeg bare lige noget hurtigt, altså boligstøtte kan du sådan set kun få til lejebolig. Nå, ja. Så, det er svært, men han lejer den med sine forældre. Når du lejer af dine forældre, altså det står i dine forældres navn, din bolig, eller hvordan er det? Det skal godt nok. Ja, hvor meget betaler du for? 3500, ikke? Det er 3.000, ja. 3.000, ja. Så, det passer godt. Nå,
Nå, men så skal vi lige spørge dig her til sidst. Har du nogen former for forsikringer? Sådan, jeg tænker, hvis din cykel bliver stjålet, eller et eller andet, når du står op i lejligheden, eller sådan noget. Eller har jeg ved, jeg var dækket af mine forældres indbrudsforsikring, tror jeg. Ja. Men jeg ved ikke helt, om det stadig gælder nu her. Hvor gammel er det, du er? Jeg er 20 år, eller hvad fanden? Du er 22, det er rigtigt. Ja, jeg er 22. Nej, så er det rigtigt. Den gælder faktisk ikke mere, den lille. Nej, den gælder kun til 21, gør det ikke det? Det tror jeg, den gør. Jo, 21, ja. Så, hvad hedder det? Så der er nok også lige noget... Jamen, det kan godt være, at jeg har tegnet noget, men det er faktisk det er min far, der hævder mig til, så jeg ved ikke helt, hvad det er. Det kan også være, at han betaler det måske. Ja, jeg tænker... Nej, det tror jeg faktisk ikke, han gør. Det tror jeg ikke, han gør. Det kan godt være. Ja, jeg tænker, fordi du har ikke lige givet nogle oplysninger omkring... Det er ikke noget, du har sendt til. Nej, okay. Det skal jeg lige tjekke op på så, fordi... Ja, vi snakker mere om det. Ja, det ville også være lidt ærgerligt, hvis jeg stjålet min cykel, og ikke kunne få noget for den. Ja, du vil ikke bare lige gå ud og købe en ny. Nej, så skulle jeg tage det. Ja, du skulle tage det. Ja, det er sådan rent nok. Okay. Men er det ikke... Jo. Er det ikke sikkert det, vi havde for i dag? Så jeg kan ikke... Altså, konklusionen er... Konklusionen er, at du ikke lige nu kan... Eller der kan vi ikke, hvad kan man sige, låne til en bil her nu. Du skal lige... det er fordi, jeg har en... Jeg ikke har sådan... Altså... Du har et månedligt underskud, ikke? Ja. Og det hænger jo ikke sammen. Nej, så det du skal nu, det er at gå hjem lige og... hvad kan man sige... Finde ud af, hvordan du kan arbejde noget mere, tjene nogle flere penge. Og dertil så se, hvor meget du kan lægge til side om måneden, og så komme tilbage til os om 3 måneder, og så se, hvad du har sparet op. Og så kan vi så prøve at kigge på det efterfølgende der. Skal jeg lige overveje det der, om der er nogen, der skal flytte ind også? Jo, det vil være også god idé, for du vil altså kunne få omkring 2.000 kroner mere om måneden ved, at der bor en sammen med dig der, ikke? Det er jo alligevel mange penge. Ja, det kan jeg godt se. Ja, det vil være en god idé. Og så arbejde noget mere. Altså, jeg vil prøve lige at undersøge det der med arbejde der, fordi jeg tror godt, jeg vil kunne lægge det i en program i PC. Så arbejde dobbelt så meget og få en sambo, så vil det begynde at se fint ud det hele. Okay. Jeg må finde en ny kæreste. Det er en god idé. En rig en helst, ikke? Ja. Jamen altså, så vil jeg bare sige... Tak for det her. Og så ses vi jo snart igen, og så hører vi lige i går. Så ser vi, hvor meget du har fået sparet op, ikke? Tak for det. Ja, selv tak.